Prøv at se, det er den der. Så har vi det op. Det er ikke så koldt. Er det ikke fint nok, Karl, det her? Skal vi ikke sige, at vi har været ude at svømme? Kom, sid over med far nu. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde kan komme ned. Karl, prøv lige at komme og mærke det seriøst. Er det meget koldt? Prøv lige at komme og mærke. Tror du, vi kommer herned? Prøv lige at mærke. Jamen, prøv du at starte med at gå ned. Så går du bare baglæns ned. Du bliver nødt til at gå ned først, Jesper. Ja. Kan du få det ud, så kan jeg ikke lade svømme, mor. Det ved du godt. Ja. Men så går du lige ned her. Så går du med. Og så skal jeg lige have lidt af kokainer med. Okay. Jeg er allerede for frysning, jeg kan ikke bevæge mig. Okay. Og hvad er din plan så? Bliver det jo ikke varmere af? Jamen, du er nødt til at skal ned i vandet først, Carlo. Du skal jo ned i vandet. Holder du en godt? Ja. Kom så far, så skal du længere ned. Du kan gå på den her, så kan jeg løfte dig ned. Holder du? Ja. Den ligger her. Over der. Ja, jeg holder den her. Og far. Ja. Og så hold det. Jamen, jeg holder den. Er det stadig stærk? Ja, jeg kan ikke love det. Nogle har væltet af det. Nogle har væltet faktisk lige. Jeg tror også ikke, det er sikkert. Nej, det tror jeg heller ikke. Du skal ned i vandet. Nej, far. Ja, det tror jeg også. Skal jeg løfte den over? Nej, du skal komme lidt før, okay? Så løfter du mig, okay? Men hvem skal først gå i? Det skal dig, far. Men det er bare så koldt. Prøv lige at komme med ned og mærke. Så skal du løfte mig, okay? Så kom her. Så, mere med. Jamen, det er koldt. Længere. Nu kan jeg ikke længere. Så kom her. Så kom her, jeg holder dig. Okay. Jeg holder dig. Jeg lover, jeg holder dig. Ja, lige præcis. Så går vi ned her. Så ser vi, om du synes stadigvæk det er godt. Jeg var lidt bange, jeg var blevet. Er det af her, bare? Okay, så kom her. Så skal jeg længere ned. Jamen, jeg kan ikke komme længere ned. Så rammer de mine kugler. Prøv at gå ind mere ned. Er de så lange? Kom nu. Bare en gang. Sådan. Nej, længere ned, sagde jeg. Nej, længere. Det kan jeg ikke, jeg får frysning. Længere ned. Jeg kan ikke bare med ben, det er min tis. Får du bare dine lidt vinger? Nå, bort dem nu. Kom med her. Nej. Far. Far. Hjælp mig. Far. Kom nu. Far, du. Far. Far. Hvis du lige siger sådan her. Far, du skal gå længere ned, og så skal du løfte mig her, okay? Altså, du her, jeg skal gå ned. Ja. Okay. Og så løfter du mig, okay? Nu er der lige meget, for jeg kan ikke mærke mit underliv. Prøv. Den er bare noget der. Hvor mange æg var vi havde. Kom nu. Så, nej, ikke det der. Så gør jeg sådan her på dig. Okay. Jeg kan ikke mærke benet anyway. Og så går den anden ned, okay? Så står det helt med Den anden. Den anden, okay? Den anden. Sådan, nu kan jeg ikke mere. Gør det. Har du gjort det bedst? Jeg tror også, jeg fik holdt i ryggen. Og så gå ud i vandet. Ej, hvor sindssygt. Hvad er der vejen med dig? Jeg synes, jeg... Men nu kan du komme ned nu. Prøv at se, hvor langt jeg står nede. Ej, Carlo. Hvis du ikke selv gider komme i.
Ikke? Du skal da bare gå lige stille i. Her, gå baglæns ned, så holder jeg dig her. Har det godt baglæns? Ja, kom nu. Ej, hvor dejligt og frisk. Kom så. Hvad nu? Hvad skal du? Kom nu. Du kan ikke komme længere i. Jeg står på bunden nu. Jeg står på bunden. Nu har far haft ben i 5,5 minutter. Far? Prøv ikke op igen. Op igen? Jeg skal lige slå isen der. Op igen. Hold nu kæft. Jeg ved, om man må cykle derhen af. Jeg tror ikke, den er så langt. Han kørte frem og tilbage i går. Det var ikke så langt. Kommer du der? Hvad? Kommer du der? Nej, det kan jeg ikke. Nu er jeg endelig kommet op. Det er ikke så langt. Hvad? Det er ikke så meget dyb, okay? Nej. Kom i. Så en uge med 25 grader, det Du skal bruge for gør nu. under. Far, du skal komme der i nu. I det her. Nu. Ja. Det skal du. Skal du ikke deri, Carlo? Kom far, du hjælpe mig så. Okay. Jeg kan lige løfte dig ned, om du kan lide det. Men hvad så jeg ser dig? Det gør jeg ikke. Jeg holder dig i armene. Prøv at se, jeg holder dig i armene. Far, Mm. det er fint. Du går ned først, okay? Du går lige ned. Det kan jeg ikke. Så synker jeg bare. Nej, det gør du Jeg har ikke. tilbudt dig, og jeg løfter ned, og jeg. Men hvad skal Det er jo dig, der vil ved med at sige nej. Nej, det er ikke vandmestolene. Jeg er vandmestolen. Jeg er i vandmestol. Vandmestol, det er bare væk nu. Hvad så, Carlo? Skal vi give op, eller hvad? Hvad, Carlo? Du skal lige nu. Nu. Jamen. Jeg hopper altså. Nå!